Hej, jeg håber, du har det rigtig godt, og at du har lyst til at komme i gang med at male. I dag et super kort, praktisk tip. Jeg siger rigtig tit det her med, at det ikke behøver at koste en formue at male. Og i dag vil jeg bare give dig et eksempel på en ting, du kan bruge til som redskab, når du maler. Og det er husholdningsfilm. Helt almindelig husholdningsfilm, som du simpelthen bare rykker af, putter op på et lader, og putter noget vand og maling på. Smækker husholdningsfilmen på, lad det tørre for evigt, sådan cirka 4 eller 5 timer mindst. Og du kan sagtens lade det stå natten over et par dage osv. Du kan sagtens få filmen af bagefter. Så rykker du den af, og så har du lavet en rigtig god bund. Og det er væsentligt for at lave godt maleri, at du har styr på det der med at få lavet nogle gode bunde. God bund behøver ikke nødvendigvis at betyde masser af maling. Det kan også bare være et fineste, tyndeste lag med husholdningsfilm, vand og maling. Det her maleri er lavet på sådan en bund, og det her maleri er lavet på sådan en bund. Og det er bare et eksempel på, at man selv inden for landskabsmalerier kan holde sig på sådan med den her teknik, kan lave sådan to helt forskellige typer. Det her det er jo over et abstrakte, og det her det er jo så mere klart, hvad det er, at der er på det. Ja, det her det er til mit landskabsmaleri. Jeg er i min uddannelse i den, og den har jeg ikke helt fundet ud af, hvad den skal. Men jeg har filmet, hvordan jeg har lavet den. Den her er jo ikke meget sjov at lave. Den er næsten skabt udelukkende med det her. Det er virkelig dovenskabsmaleri på den gode måde. Og så har jeg leget lidt med sådan noget, der hedder self-leveling clear gel. Sådan her. Fra Golden. Ja, det er så ikke billigt. Det har jeg så smækket ovenpå. Men det her råd er bare for at sige, at der er masser af ting. Altså der er masser af ting i dit hjem allerede, du sagtens kan bruge til nogle fede malerier. Du behøver så ikke gå ud og bekoste en formue. Og det er selvfølgelig fedt at købe en masse spændende materialer, men der er altså masser af tricks at hente med ting, du allerede har. Kaffe, sand, blade, både dem ude i skoven og også dem, du læser i. Aviser og alt muligt. Det er bare at sætte i gang og begynde at tænke, når du står ude i køkkenet. Hvad er der herude, jeg kan bruge? Så jeg ønsker dig, at du får fundet nogle ting frem, som du kan bruge til at male med. Så du ligesom føler, at du har en stor værktøjskasse med en masse spændende ting at dæmme sig i, som du kan bruge på din malerejse. Ha' en fantastisk dag, og jeg håber, at du nyder din malerejse. Hej!